det var en fredag. Vi havde haft, vi havde lige haft team, vi var lige kommet ud i pausen. Vi havde, vi havde en lang pause den dag. Og jeg kan huske, at jeg kommer ud, og jeg har sættet igen i min egen lille verden og hørt musik, fordi det var jo ligesom det, jeg havde vendt mig til. Og jeg havde egentlig bare sættet der og kigget lidt rundt og set, hvad alle andre de havde lavet. Og så havde jeg godt set nogle af de to drenge fra min klasse, der havde løbet rundt med noget ræb og pjattet. Og så forsvandt de lige pludselig, og så tænkte jeg ikke videre over det. Og så kom de så lige pludselig bagfra, om bag ved træet, hvor jeg selvfølgelig ikke kunne se dem. Og så begyndte de bare at rive fat i mig og hamre mig op mod træet, bogstaveligt talt. Jeg kunne ingenting, altså jeg var jo to mod en, så jeg havde jo ikke en jordisk chance for at komme væk derfra. Og den ene holdt mig så fast, og så begyndte den anden jo bare at binde mig fast, og rundt om det træ der, og jeg stod jo bare der og blev bundet mere og mere fast. Og det ræb der, det kom længere og længere op mod min hals, så jeg kunne næsten ikke trække vejret til sidst. Og jeg stod der, og tårnet de trillede ned af kinderne på mig, fordi hvad fanden skulle man gøre, ikke? Så jeg stod jo der og lignede, jeg ved ikke hvad, bundet fast til et træ og råbte om hjælp. Og den ene lærer, der gik ude i skolegården, som gik lige direkte forbi mig, gjorde ingenting. Og jeg stod der og var bogstaveligt røvhamrende ked af det, og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg kunne ikke bevæge arme eller ben eller hoved, næsten ingenting. Og jeg stod jo der og råbte om hjælp, og der var bare ikke nogen, der kom. Hverken nogen af de andre børn, der var derude. Altså, de stod og grinede af mig og pegede på mig. Jeg synes det var pissehamrende sjovt. Og jeg stod der, og tårerne de trillede ned i kinderne på mig, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så langt om længe, så kom der så en lærer ud inden for en af bygningerne, der ligesom åbenbart har set det hele. Kom jo faren ud og fik bundet det ræb op der, jeg kom jo fri og så videre. Jeg havde jo fandme mærker på min krop efterfølgende. Jeg ved ikke, hvor lang tid, fordi det ræb der sidder så stramt. Og jeg kom jo med ind, og jeg fik noget is på nogle af de steder, hvor det har sættet og skrabt. Og der fik jeg også ved, at jeg skulle bare tage hjem. Fordi det var jo simpelthen, der kunne jeg bare ikke mere. Der havde jeg sgu fået mig så langt ud, at der enten så havde de sagt, at jeg kunne simpelthen, så var jeg bare taget hjem selv. Altså, for det kunne jeg ikke mere nu. Det var sgu alligevel den værste oplevelse for mig. Og stå bundet der, helt hjælpeløs. Folk lige står og griner af dig og peger af dig, at du føler sgu lidt, du er med et freakshow. Altså, det gør du. Og det er på ingen måde en fed fornemmelse. Det er det sgu ikke. Og hvordan havde du det? Jamen, jeg følte mig hjælpeløs. Jeg kunne ingenting. Jeg følte, at jeg slet ikke havde nogen magt over mit liv der. Der følte jeg, at der var som om, der havde alle andre taget over for mig. Jeg bare stod, og jeg skulle egentlig bare kigge på, hvad der foregik. Og det er ikke en særlig sjov fornemmelse at stå sådan. Specielt når du ikke, altså du har lyst til at gøre så mange forskellige ting. Men det kunne du jo bare ikke lige i det øjeblik der, vel? Altså jeg kunne jo fandme have pandet dem, hvis det var det. Altså slå dem ned begge to, banke deres hoveder sammen og bare se dem ligge og bløde på jorden, og jeg vil ikke sige en skid til det. Men det kunne du bare ikke, fordi man står bundet fast til et træk, og hvad fanden skal man gøre? Der er ikke nogen, der kommer og hjælper dig. Altså det var jo, det var komplet åndssvagt jo. Altså den lærer, der står derude, ikke? Og ingenting gør, jeg råber lige så højt jeg kan, og du kan jo fandme høre det i hele skolegården, at hun så ikke reagerer. At hun bare står sådan lidt og kigger den anden vej, og man beder om hjælp, ikke? Det er jo forfærdeligt. Det er noget, jeg aldrig kommer til at glemme. Altså, det er det ikke.